Hvad så, drenge? I dag, der skal vi til Skotland. Velkommen til vloggen i dag. Som jeg sagde i går, så er den her video her, den er sponsoreret af det, der hedder Visit Britain. Det skal jeg huske at sige. Og så kan jeg blive savsøgt, hvis jeg ikke fortæller jer det. Men de har givet mig en tur til Skotland. Og det sjove ved det faktisk, at jeg var inde og læse, ikke? Harding, mit efternavn, det nedstammer faktisk fra Skotland. Så man kan sige, at jeg skal overbesøge mine nollefelter. Ah, okay. Vi skal til Skotland, og vi tager afsted i dag. Vi tager afsted lige om lidt, faktisk. Klokken den er snart 8. Så skal vi til Kastrup Lufthavn. Jeg håber fandme ikke at fucke op eller et eller andet. Og så er vi i Skotland, Edinburgh, cirka, hvad var det, klokken lidt over 1, eller var, ja, cirka 1:30 deres tid, og det er så en time bagud, fordi ja, så rejser man lige i tiden. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte vloggen. Tak for turen til Visit Britain. Jeg håber, I kommer til at nyde de her vlogs her de næste par dage. Jeg tror i hvert fald, de bliver grinerne at lave. Så jeg tænker bare, at vi skal hoppe ud af hoveddøren, og så skal vi bare vende næsen mod Kastrup, så vi kan komme mod Edinburgh. Næste station, Københavns Hovedbanegård. Nu vil vi se, om jeg kan finde ud af det her. Jeg finder ud af at tage et fly. Ah, okay. Jeg var lige nødt til at omrukke her, fordi jeg er sikker på, at jeg havde for meget af min håndbagage, end jeg måtte. Men nu se, om vi kan tjekke ind nu. Okay, så godt. Så nu har jeg fået afleveret alle mine ting. Eller min taske. Og lidt kogeren på. Men nu må jeg se, om det kommer frem. Om den er frem, når jeg også er frem. Ej, det var rimelig nemt. Det eneste, jeg har nøjerne over lige nu, det er min håndtaske her. Men han sagde, at det burde være fint. Og jeg sagde, at jeg havde alle mine batterier i den og sådan noget. Så sagde han, at det var fint. Så nu skal vi bare finde ud af, hvor fanden man kommer videre herfra. Der er en time til at gå bort, så jeg tænkte lige at smide den på Steph Place og få noget sodaman og en hotter. Og det var lige lidt for meget pøls til mig, det der. Og lad os finde gaten. Det var bare hjernedødt hurtigt lige pludselig, mand. Flyver han bare afsted. Jeg har lige 9 minutter her, jeg lige skal shit, man. Det er sådan dumme ting, men hvad fanden? Ja, okay. Jeg skal bare nyde det. Bare læne sig tilbage og nyde det. Ja, det er nemt. Shit, man. Jeg er lidt svært ved at fatte, om vi skal flyve 2 timer, eller om vi skal kun... Fordi vi lander der, når... Altså, i Skotland er det en time bagud, virkelig til den her. Der er det en time bagud. Vi er der en time efter, vi er... Altså... Jeg tror, vi skal flyve 2. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Må vi håbe, så er den færdig. Så skal vi tjekke ind i gaten. Jeg håber, jeg sagde til dig bare, at jeg har en sitplads. Hvad med den anden skulle stå op hele vejen?
kraftigt med bjerge her i Skotland. Jeg ved ikke, om det er bjerge eller bare rigtig høje bakker. Det ligner bjerge, men okay, slap af. Lad os finde vores bagage. Det bliver godt, det her. Så er vi kommet til Skotland. Fed musik, man. Okay, ro på. Nu skal vi ned til det, der hedder Trams. Jeg tror, det er noget togagtigt. Så skal vi finde hotellet, og så skal vi lige op med alle tingene, check ind. Og så skal vi rigtig ud og se Edinburgh. Der står velkommen til Edinburgh lige der. Welcome to Edinburgh. Jeg er også nødt til at snakke skotsk. Jeg synes, mange af dem i flyet, de snakker sådan, yes, my dear. Jeg ved ikke, om det her, de snakker sådan. Jeg tror, jeg er nødt til at påtage mig sådan en accent, fordi at min accent er meget dansk. Så hvis jeg bare begynder at snakke sådan, så er der ikke nogen, så går jeg et med alle. Men lad os finde ud af, hvordan i helvede vi kommer fremad. Det slot der, jeg lige filmede hurtigt. Bare fandme tage et uge fra Harry Potter, det her jo, man. Vi er jo i Harry Potter-land, vi er. Bare min yndlingsfilm, Harry Potter. Hvor helvede er Princess Street? Hej! Jeg farer vildt, kan jeg mærke allerede. Okay, det var så Princess Street, jeg stod på, fik jeg lige vide. Så det var rimelig akavet at gå ind og spørge om. Og det var den gade, man var på. Ja, jeg skal bare finde det rigtige nummer. Prøv at overveje, hvor hjernedød den der ser ud. Jeg ligner den største turist lige nu. Men jeg tror faktisk forresten, at hotellet den ligger lige der. Er der rigtig skottisk værelse, mand? Nu skal vi kraftigt ud og se Skotland, mand. Er I klar? Vi skal se Edinburgh. Jeg skal for først lige pisse, det er det vigtigste. Eller så pisser jeg fandme med bukserne, mand. Hold da kæft. Hvorfor fanden har jeg ikke tænkt over det? De har sgu da ikke... Fucking... De bruger et helt andet stik herovre. Ej, jeg skulle have taget en adapter med. Nu er vi fandme kommet til Skotland, drengerøv. Det var godt nok nemmere, end jeg lige havde regnet med, mand. Jeg overdriver ikke nu. Bare det, at det er nok fordi, det er helt, bare noget helt nyt og sådan noget. Men bare det der med at sidde i det der lille... Hvad var det sådan noget... Ligesom sådan en letbane, eller jeg ved ikke, hvad det er. Bare sidde i den og bare kigge ud, og det er bare sådan... Der er bjerge her. Og så, altså bare kigge ud og sådan... Okay, der er godt. For dem, der bor her, er det sikkert normalt jo, der er det jo sådan, ligesom at bo i København eller sådan noget. Men for mig, der var det bare sådan, du ved, jeg har aldrig været her før. Og bare sådan det hele, bare, jeg vil bare sluge det hele, hvis man kan sige det på den måde. Jeg skal lige finde ud af noget med, så jeg kan lade alle mine gear op. Jeg skal lige have nogle adapter. Og så skal vi ud i byen og se på den. Hvad fanden er der overhovedet, jeg æder? Den første mission i Skotland her, i Edinburgh. Det vi skal finde en adapter nu. Så hvis I nogensinde kommer til Skotland eller Edinburgh eller noget som helst nærheden her, så husk en adapter selv. For jeg har det derhjemme. Jeg er bare... Åh, kæft, mand. Overvej, man bare kommer ud til det. Jeg synes, jeg har set deres taxa et sted fra. Jeg kan bare ikke helt komme i tanke om, hvor det er. Om det er en film eller et eller andet. Det kan jeg sgu ikke. Nå, men vi skal finde en adapter, og det er nu. Jeg kan seriøst ikke lade være, når jeg går her, så prøver at kigge op. Jeg ligner bare den største turist, mand, for jeg går bare sådan her. Kigger overhovedet ikke, hvor jeg går henne. Deres bygninger og sådan noget her, det er fandme smukt, mand. Det er lidt ligesom også i København, man lægger bare lidt mærke til det, men det er bare sådan en gamle bygning og sådan noget. Det er sygt smukt, mand. Det er sækkepip musik der, det er bare toppen over i det, man bare kommer ud af det, eller ud til det, og man går ind, og så kommer man bare sækkepip. Det der slot deroppe, det skal jeg sygt meget op på, og hvis det ikke havde blæst sådan sindssygt meget, jeg lige ved at kigge på vejret, og hvis det ikke havde blæst så meget, så jeg fandt bare lidt af dronen og fløjet over den, men det tør jeg tør simpelthen ikke at flyve med dronen her, hvis vejret ikke havde været så kogt. Ej, det ser sindssygt ud, det der. Okay, jeg står lige og æder en... Jeg kan ikke lige på McDonald's. Jeg ved godt, det er ikke
Men altså, det var bare lige en haps, jeg lige skulle have inden en aftensmad. Jeg tror ikke, jeg smutter op til det der slot der alligevel. Jeg har resten lige bag ved mig. Jeg smutter ikke derop. Jeg er sygt langt, kan jeg se. Så var der bare lige kæmpe bjerge derovre. I morgen tidligt, der skal vi på et nyt fly. Og så skal vi ud til noget, der hedder Kirkwall, tror jeg det var. Jeg er ikke helt sikker. Hvad mener det var det? Som er sådan nogle øer. Det kan være, det hedder noget andet, men det er nogle øer, vi skal ud på. Og der skulle der også være rimelig vild natur. Og det her, der regner med at lette dronen hans. Fordi der tror jeg ikke, at det er sådan så befolket som for eksempel her. Jeg har lidt nøje over at flyve galt her. Det er egentlig derfor, jeg har mest nøje over det. Okay, min plan er, at jeg skal prøve at se, om der er noget, der hedder landet Camera Obscura, som er sådan et sted, hvor det får alle mulige mærkelige spejle og sådan nogle ting, skulle det være. Noget, der skulle fuck med en. Så shit, mand. Den udsøgte der. Jeg bliver lige op og se på det. Jeg har så ikke så meget strøm på min kamera, fordi jeg ikke kunne lade det op. Så, men lad os prøve at se, om vi kan finde det. Så er man lige på toppen af Edinburgh. Nice, man. Det var fandme hårdt at komme helt heroppe af trapperne. Så skal jeg hjem og have noget med. Ja, ja. Shit. Fuck det, fuck. Ikke nok det her. Fuck. Seriøst, det er det fucked. Jeg kan ikke. Man kan overhovedet, jeg tror lige, man har styr på det, så har man overhovedet ikke styr på det. Fuck, det var kogt det der. Wow. Fuck, det er syre det her. Man føler, man er ved at vælge til siden hele tiden. Det var den bare helt lige. Fuck, det går han. Shit. Wow, man, den sidste der, den gjorde mig, der fandt ned med rundtosset, mand. Det eneste, det var bare sådan en, der drejede rundt, og så gik man bare lige ud. Lige, man følte bare, jeg tænkte sådan, at slap nu af dem, der stod derinde og var ved at til siden. Så tænkte jeg, okay, gik jeg ind, så jeg følte bare, at jeg skal, fuck, jeg er rundtosset. Jeg skal lige slappe af, inden jeg skal have noget at spise, kan jeg mærke. Men der er flere etager her med det der. Nu er det bare lige fordi jeg hurtigt skulle gå det igennem og få det strømme på min kamera. Men jeg vil tage ned til hotellet og få noget at spise nu. Det er i hvert fald et skørt oplevelse. Det vil jeg skal købe sådan en tyldskørt der til Freja. Eller til mig selv. Eller et slipper. Eller en hat. Haggis. Hat. Jeg skal have noget Skotland med mig hjem, men det blev ikke det andet fra. Jeg skal ud og finde en skotsk viking, jeg kan tage med hjem. Det må jeg gøre i morgen. Måske lidt meget at tage en helt viking med hjem. Jeg finder ud af noget. Nu skal vi ned og have noget foder.
Føj for satan. Jeg mener, du skal dække tidsmarten for helvede. Jeg er fuldstændig færdig efter at have gået rundt hele dagen. Jeg vil bare lige slutte vloggen her for i dag. Nu ligger jeg lige og slapper af. Det er rimt. Det her, det er jo Edinburgh. Det er jo en af de... Hvis ikke at det er jeg er ikke guide. I hvert fald en kæmpe by i Skotland. Jeg tror, det er hovedstaden. Det tror jeg faktisk, det er. Så meget ved jeg. Super at sende mig afsted. Vi er i Edinburgh lige nu. Så derfor så har det bare været by og drenge og sådan noget. I morgen, der bliver det sygt meget drenge. Der skal vi fandme ud og se natur. Og skal vi måske flyve med dronen. Jeg lover det ikke, fordi de der øer der, ikke? Og jeg må lige ind og tjekke med vejret. Der er rimelig meget blæst der. Så det er vel lidt nøjere end at bare flyve dem væk. Men nu lad os se på det. Vi kan sige, at vi ses i morgen. Nu er jeg badet færdig, og så vil jeg hoppe i seng. Og så ses vi i morgen. Farvel. Ej, det er for helvede, jeg har bare... Det er vådt hernede nu. Forresten, noget jeg lige glemte at sige. Jeg vil sige, det er, husk, I kan følge mig på Instagram. Den rigtige Kasper, det vil lige stå lige her. Der stod det. Gå derhen og følg mig på Instagram. Fordi jeg har nemlig også min spørg Kasper Instagram, men det her, den rigtige Kasper, det er jo min, som en rigtig Insta... Jeg håber, I forstår. Der kan I gå ind og følge, der vil jeg også lægge nogle billeder op her fra turen af. Og så, ja, så kan I læse nærmere der, fordi jeg lægger også billeder op på Visit Britain, deres Instagrammer. Men det kan I gå ind på min Instagram og læse mere om. Vi ses i morgen, som jeg lige sagde, og så håber jeg noget at se med. Og så vil jeg se, om jeg kan bade videre her. Hej hej!